I år 1971 en gruppe drømmer fandt et sted. De besatte kasernen, skabte en forstad. Christiania blev født, en ny tid var sat. Med frihed og fællesskab som deres mål byggede de huse, skabte deres bål. Kunstnere, hippier og hjemløse fandt vej. Et sted for alle, hvor drømme blev til leg. I 80'erne kom der nye tider til, med kollektivet arbejde, internationalt spil. De støttede idéer på landsag. Christiania blev kendt for sin alternative dag. I 2000 for 24 var igen uro. Politiet fjernede posten, men folket stod. Slut op og frygt, men håbet var stærkt. Christiania kæmper videre for frihedens værk. Ved sammenhold og kamperen står de fast. Viljen til ikke at give op, her er slast. Kultur og kunst blomstrer i deres land. Christiania er åben, kom og vær med min ven. Christiania er Danmarks grønne åndehund. Et symbol på frihed, hvor forskellighed er guld. En turistattraktion, en kulturelskær, der viser verden, hvad Danmark har at byde på. At kæmpe for Christiania, at kæmpe for frihed, for retten til at leve, som hjertet finder fred. For mangfoldighed, kreativitet og fred. Christiania er vigtig, lad os stå sammen og kæmpe med.